Om 20 år håber jeg, at vi som samfund er blevet bedre til at involvere børnene og engagere børnene i de miljøproblemer, vi står med i verden. Der er mange ting, som man er nødt til som barn at tage stilling til, og som man er nødt til at engagere sig i, for at vi på længere sigt kan få et miljømæssigt samfund, som er forsvarligt og som er med til at gøre, at det også er et samfund, der eksisterer om 100 år. Om 20 år skulle jeg ønske, at menneskene var så bevidst på miljø, hvilken skade man kan gjøre, og hvor mye man kan redde, ved at det skulle være absolutt forbudt å kjøpe varer og sælge varer som ikke er miljømärkte. Om 20 år önskar jag att folk återanvänder sina produkter som de har hemma. Att de gör klara miljömedvetna val i hemmet. Att de till exempel återvinner möbler, skor, kläder som de har hemma. Oftast är det många barn i hushållet. Att det blir oftast många köp i månaden och så slängs det när de har växt ute. Det är bra om man då kan till exempel gå till dagiset och lämna in kläderna så byter man ut med varandra. Jag önskar bara att samhället blir mer återvinningsanpassat. Eftir 20 ár vona ég að verði auðveldara fyrir venjulegt fólk að hugsa umhverfið. Það er svo margt sem maður þarf að gera og á að gera. Svo fær maður tvöföld skilaboð, vara sem kannski umhverfisvæn í akstri eða notkun ekki umhverfisvæn í framleiðslu. Maður hefur einhvern veginn á tilfinningunni að umhverfisvænt sé orðið sölutricks. Tulevaisuudessa mä toivon, että voi kuulostaa ehkä lapselliselta, mutta että meillä olisi autoja ja jopa lentokoneita, jotka olisi ympäristöystävällisiä, että päästäisiin niin pitkälle kehityksessä, että saataisiin lentokoneetkin jopa joutsenmerkityiksi. Mutta lähitulevaisuudessa mä toivoisin näkeväni enemmän elintarvikkeita ja sitten myös elektroniikkaa, joka olisi joutsenmerkittyjä, ympäristöystävällisiä ja kestävän kehityksen mukaisia. I fremtiden håber jeg, at jeg ser flere svaneprodukter omkring mad, leverpostej, spegepølse, ost. Ja, at vi bliver mere bevidste om, hvad vi putter i munden, i stedet for at vi bare stopper ind hvad som helst, uden at tænke på, hvad det har for konsekvenser. Í framtíðinni vil ég sjá mikið fleiri vörur svansmerktar, til dæmis tískufatnað, skartgripi, snirtuvörur og húsgögn. I fremtiden så håper jeg at det blir større krav på de store varemerkene som IKEA eller SAS, at det skal være mer miljøvennlige produkter og skal være godkjent av Svanen.